Det er sådan vildt den erfaring, man har fået inden for de sidste års tid, både med jamen, presse og rød løber og tv-shows og kamera og alt det der. Det var sådan lidt svært i starten, kan jeg huske, i hvert fald til det danske Grand Prix, der havde jeg aldrig prøvet at synge på tv før og holde styr på alle kameraerne. Der var ikke specielt mange, i Malmø var der mange flere, men så vender man sig ligesom til det. Jeg skal jo lave mit nummer 2 album og skrive mere over sommeren og indspille og... skal til Kina og synge til et event og Hviderusland og forskellige sådan festivaler, open airs. Og ja, så håber jeg, at mit album kommer til september. Der er ikke fastsat en dato nu. Det kan godt være, at det bliver senere på efteråret. Og så overvejer jeg også lidt at tage til USA, men jeg har ikke planlagt det endnu. I går var jeg faktisk ude og spille med mit band på, i huset i Magstræde. For den her Eurofan-café, så der kommer ikke mange Eurovision-fans. Men det jeg ville sige med de der fans i går, det var, at det var ligesom, man kan bare mærke, at de lader sig rive meget med, og de, sådan, de er bare på en side med det samme. Forstår du, hvad jeg mener? Den der opbakning. Og så der var så Pride. Det er Jan Lundme. Ja. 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 Det er en meget stor ære. Ja, også for mig. Oh, one love carried by the wind. One love glowing on our skin. Sidder håret stadig? Nej. Gør det ikke? Jeg har lige været på den røde løber med Jan til åbningsceremonien her for Eurovision i år på Rådhuspladsen. Det gik faktisk ret godt. Jeg var ikke så tror jeg, nervøs som sidste år. Selvom solen skinnede faktisk, der var ret godt vejr, så var det lidt koldt for maveskindet og armene. Så det er virkelig godt at være kommet ind nu, og nu tror jeg, jeg skal have nogle rådhuspandekager og høre noget musik. Og... jeg vil gerne faktisk sende en hilsen og en rigtig stor tak til alle jer danskere, som stemte på mig ved Danske Grand Prix, og som sendte mig videre og gav den mulighed for at deltage i Eurovision Song Contest og vinde den her store sangkonkurrence. Det betyder så meget for mig, og det har været det vildeste år for mig. Jeg tror, der går lang tid, før jeg oplever noget, der kan toppe det her. Helt ubeskriveligt. Jeg har ændret mit liv, alt mit liv, og det gør, at jeg er, hvor jeg er i dag. Så tusind tak for det. Let the rain.